sender Lise ind, for hun skal rydde op. Lise, hun gider ikke, og værelset ligner lort. Mor, hun sender søster ind, for hun skal hjælpe Lise. Søster vil ikke hjælpe, Lise, hun gider ikke, og værelset ligner lort. Mor, hun sender kluden ind, for den skal tørre støvet. Kluden vil ikke tørre, søster vil ikke hjælpe. Lise, hun gider ikke, og værelset ligner lort. Mor, hun sender kosten ind, for den skal feje gulvet. Kosten vil ikke feje, kluden vil ikke tørre. Søster vil ikke hjælpe, Lise, hun gider ikke, og værelset ligner lort. Mor, hun sender faren ind, for han skal skynde på den. Faren vil ikke skynde, kosten vil ikke feje. Kluden vil ikke tørre, søster vil ikke. Og så vil Lise gerne, og alle